Nu til en vejrudsigt for det syd- og sønderjyske område. I aften og i nat mest klart med tågebanker. Det bliver koldt, ned til 2 grader, og vinden bliver svag til jævn omkring øst. I morgen igen tørt med en del sol, temperatur mellem 12 og 15 grader, og vinden bliver jævn til frisk fra øst og sydøst. Vejrudsigten præsenteres af Ecotec Pilleovne og Mølby Pejsecenter i Ribe. Demonstrationer i Tyskland i dag imod den danske hundelov. I Danmark slår de vores hunde ihjel. Bliv væk fra Danmark, siger tyskerne. God aften og velkommen til lørdagens nyheder her fra TV Syd. Mere om demonstrationerne i Tyskland om lidt, men vi begynder i trafikken. Det har været en ganske trafikbesværlig lørdag i trekantområdet. Hele formiddagen var der kø på motorvejen ved Skærup efter et harmonikasammenstød. Det skete ved 9:30 på den strækning, hvor der er vejarbejde. En bilist kørte over den modsatte vejbane og ramte en modkørende bil frontalt. Da der så først på eftermiddagen var ryddet op og bilkørerne på vej til at blive oplyst, så skete et nyt uheld i samme område. Det udløste igen kilometerlange køtider, denne gang på omkring 1 time og 40 minutter. Og dagen igennem har det altså taget timer at komme igennem trekantområdet. Ved godt 4-tiden i eftermiddag var der ryddet op efter uheld nummer 2. I alt 5 personer blev kvæstet ved de 2 sammenstød. Heraf kom en person alvorligt til skade. Vedkommende er dog, ifølge politiet, uden for livsfare. En lempelse af den nuværende strenge danske hundelov er på vej igennem Folketinget. Alligevel var der tysk demonstration imod loven i dag. De advarer deres tyske landsmænd imod Danmarks hundelov. Lad være med at holde ferie i Danmark. Hunden risikerer at blive aflivet, siger de. De er færdige med ferier ved den danske vestkyst. Jeg får med keinem hund mere, når det er magt. Das machen wir nicht mehr, weil das ist einfach so unsicher. Annika Goldab er bange for, at hun ikke kan få sin hund med hjem igen, hvis den skulle komme i slagsmål. Ich hätte auch Angst, dass er eingeschläfert werden könnte. Derfor demonstrerer Annika Goldab sammen med andre tidligere turister. Geht der rein? Dagens demonstranter i Syd- og Lygum ser nemlig Danmark som en endestation for deres hunde efter hundeloven fra 2010. Loven kræver en obligatorisk aflivning af hunde, der skambider mennesker eller dyr. Sollte was passieren, dann ist man jetzt hat man keine Chance sich zu verteidigen. Demonstranterne syd for grænsen strammer de utilfredse miner, men nord for grænsen vil et forslag til den nye hundelov lempe reglerne. Det skal ikke længere være obligatorisk at aflive hunde, der har skambidt. I stedet skal en dyrlæge være med til at vurdere, om hunden skal aflives. Forslaget imponerer ikke hundeejerne. Ob das reicht, das ist noch die Frage. Annika Goldab er heller ikke sikker på, at hun tør holde ferie i Danmark, selvom reglerne bliver ændret. Auch da würde ich erstmal abwarten und sehen, wie es im Gange kommt und wie das beurteilt wird. God aften, Karina Lorentzen. Tysk demonstration imod en dansk hundelov, er det et dansk problem? Det kan det jo godt gå hen og blive, al den stund, at vi jo mange steder lever af tysk turisme og er ret afhængige af det. Og den danske turisme er jo mange steder baseret på natur- og friluftsliv, som ansporer til at tage hund med. Og dermed kan det jo godt blive et problem for nogle af de mennesker, der lever af det her. Ja, vi ved, at 12 millioner turister, tyske turister kommer til Danmark om året, og 40% af dem har deres hund med. Men nu er der en ny, lempeligere hundelov på vej igennem Folketinget. Men vi hører en tysk mand ved demonstrationen i dag sige, nu må vi se, om det rækker. Hvad siger det dig? Jamen, jeg ærger mig selvfølgelig over, at man ikke har fået de seneste nyheder med. Regeringen planlægger jo at ændre skambidsparagraffen, fordi der har været en masse uhensigtsmæssige sager i Danmark, hvor hunden er blevet aflivet. Det har nemlig været sådan, at hvis bare hunden skulle sys, så skulle man aflive. Eller at der var et menneske, der skulle sys, så skulle hunden også aflives. Ja, altså hvis offeret skulle sys, så skulle hunden aflives. Ja, og det kunne være en hund eller et menneske. Ja. Og nu ændrer man det til at mere kigge på hvilken adfærd hunden har udvist samtidig med, fordi hunden kan blive forskrækket, og de kan blive overrasket, og de kan blive provokeret, og det er selvfølgelig klart, at så kan de finde på at bide, men det er jo ikke et udtryk for
en voldsom aggression, og det er det, man gerne vil skelne imellem. Så altså, man tager hensyn til omstændighederne nu i den lempeligere hundelov, men ligger det dig på sinde at få kommunikeret det her til tyskerne, så vi ikke ser det oftere, som vi ser i dag i Tyskland? Jamen altså, den tidligere fødevareminister gjorde jo det, at hun skrev et brev via ambassaden, tror jeg, i Berlin, og det kan da godt være, at vi skal gentage den proces. Men jeg tror, at det kan blive meget, meget svært at nå ud til folk, fordi der foregår ting på de sociale medier, som vi ikke kan styre. Og jeg kan jo forstå, at mange af de informationer, der når frem, også er fejlagtige. Og jeg får også lige nu i Folketinget breve fra folk, som klager over de ændringer, der kommer i forbindelse med hundeloven, hvor nogen er berettiget. Men lige præcis skamlighedsparagrafen har de heller ikke kendskab til at blive ændret. Så der ligger nok et større kommunikationsarbejde foran os her. Karine Lorentzen, tak skal du have. Forslaget til hundeloven er i høring frem til den 18. oktober. I dag blev det største byggeri i Haderslev i nyere tid indviet. VUC, Voksenundervisningscenteret, indviede et nyt byggeri til 130 millioner kroner. Det ligger på havnen i Haderslev. 600 kursister og 130 medarbejdere har hermed fået et top moderne undervisningsmiljø, som blandt andet skal danne grundlag for at arbejde med nye læringsprincipper. Det er voksenundervisning, at folks skræk for at gå i deres gamle skole eller deres aversion mod at gå i skole er brudt fuldstændig op. Der er åbent klasselokaler her. Man kan kigge ind i undervisningen. Der er åbent alle steder, og så er det indrettet på en helt, helt ny måde, som ikke er set mage til. Og så foregår al undervisning digitalt, det vil sige med en MacBook eller en iPad, så papiret er afskaffet. Politiet fortsatte i dag eftersøgningen af en 50-årig kvinde. Hun forsvandt i går fra sit hjem ved Sjølund. Det drejer sig om den 50-årige Hanne König. Hun er 1,63 cm høj. Hanne König er dårligt gående. Politiet opfordrer beboere i området ved Sjølund og Hejls til at undersøge deres udhuse med mere. Der er altid fest i Danmark, når en ny motorvej åbner. Således også i dag, hvor hundredvis af løbere, cyklister, folkedansere og erhvervsfolk var mødt op for at fejre, at motorvejen mellem transportcentret nord for Vejle og Ølholm åbner på mandag. Det betyder, at man nu stort set kan køre på motorvej hele vejen fra Vejle til Herning, dog lige med undtagelse af et stykke omkring Brande. Der var løbere og cyklister, der var barnevogne, hestevogne og sækkevogne. Og så var der børn, som tegnede verdens længste tegning. Fordi at vi gerne vil prøve at slå rekorden. Det var de helt bløde trafikanter, der i dag bevægede sig ud på 15 km ny motorvej mellem Vejle og Ølholm. Det er nok den eneste chance, man får for at få lov til det i livet, så derfor vil jeg gerne prøve det. Det er Hedensted Kommune, der sammen med en lang række lokale foreninger og frivillige har taget initiativ til at fejre den længe ventede motorvej med en kæmpe vejfest. Vi synes jo bestemt, der er noget at fejre. Med den nye strækning af Vejle og Herning nu stort set forbundet med motorvej, og i Hedensted Kommune, som vejen går lige igennem, ser politikerne vækst forud, når de tænder det lange lys. Du får nærhed til nogle af de store byer, bedre infrastruktur. Du får også bedre muligheder for at komme vest på. Det giver helt sikkert nogle rigtig gode muligheder for, at der sker noget både med, som sagt, noget erhvervs- og noget bosætning herude. Og den udsigt får flere lokale til at feste med. Det åbner selvfølgelig op for, at det bliver nemmere at komme nogle steder hen. Med job og sådan ting. Det bliver en kæmpe fordel for os alle sammen, så vi kan komme lidt længere og lidt hurtigere frem og tilbage fra det ene sted til det andet. Så det er godt. Kun den lokale detailhandel synes at holde vejret samtidig med, at de fejrer vejen. Den har vi da set meget frem til. Både med, altså med en vis grad af spænding jo. For de handlende er motorvejen lidt af en joker. For mål i tid får deres kunder kortere til større byer og større udbud. Når man kan komme hurtigt til en by, kan man også komme hurtigt derfra. Vi tror på vores styrker, og at vi derfor får den til at tippe til en rigtig side. Vi glæder os over den fest her, fordi nu sætter vi sådan set også området på landkortet. Sikkert er det, at motorvejen nu sætter en lille by som Ølholm øverst på bilisternes landkort. Jeg tror, det vil være med til måske at trække en masse arbejdspladser måske med her i området. Det tror jeg. Det tror jeg giver et helt fantastisk potentiale for udvikling i den vestlige del af vores kommune. I morgen er der lokalbrag i fodbold, når Esbjerg og Sønderjyske mødes i Superligaen. Og Sønderjyske har langt den bedste statistik, når de to hold mødes på Blue Water Arena. 5, 6, 7, 8, 9. Det er rigtig flot. Når sønderjyske spillere i morgen går på banen til lokalbraget i Esbjerg, så er det med en imponerende statistik i benene. Sønderjyske har nemlig vundet de sidste 7 indbyrdes opgør og har ikke tabt til Esbjerg i over 4 år.
Det betyder, at vi måske et eller andet sted i deres underbevidsthed har en fordel, og måske også i vores egen, i og med, at vi har vundet mange af de kampe, som har været rigtig tætte, og mange af dem har vi endda vundet i de sidste minutter. Sønderjydernes imponerende statistik er heller ikke gået ubemærket hen i Esbjerg. Det er en kamp, som jeg synes, man godt kan tillade sig at sige, tæller lidt mere end de 3 point. Vi har i hvert fald revanche til gode, så vi håber rigtig meget på en sejr. Det betyder meget for vores fans og alle her i klubben, at vi får 3 point i morgen. Selvom statistikken taler for endnu en sønderjysk sejr, så viser de seneste 2 lokalopgør, at det er marginalerne, som afgør kampene mellem de 2 rivaler. Herude bliver de i Haderslev bliver de tidligt en mand i undertal. I Esbjerg scorer vi begge gange i dommerens overtid. Men sådan er fodbold jo. Det er sådan lidt tilfældighed. Det er de små ting, der afgør kampen. Det er jo bare med til at gøre os endnu mere opsatte på, at nu skal vi have den der statistik brudt. Nu må det være vores tur til at vinde, og det er jeg sikker på, at det er spillerne mere end klar til at prøve at gøre i morgen. Kun 3 point adskiller Sønderjyskes 8. plads og Esbjergs 3. plads i Superligaen. Det vidner om endnu et tæt lokalbrag i morgen i Esbjerg. Jeg synes altid, der er en lidt speciel stemning til de kampe der. Vi kan nok ikke sammenligne det med Brøndby FCK eller nogen andre, men jeg synes, der er en god intens stemning klubberne imellem.